jo Titan Teens! De er nok kommet for at hjælpe med at stoppe Plasmus. Nej, vi er kommet for at stoppe jer. Stop os fra det hvad? Fra bruger Go. En popudskrivelse. Ordet Go er et varemærke, der tilhører Titan Teens. Et bare hvad for noget? Han sagde varemærke, din tåbe. Lad mig forklare. Ellers tak. Det er nemlig mig, der forklarer ting til min kong. Et varemærke er et ord, et udtryk eller et symbol, der bruges til at identificere et firmas produkter eller funktioner. Go er vores holds varemærke, så retsmæssigt tilhører det os. Men vi bruger det også. Hvorfor tilhører det så ikke os? Fordi vi udfyldte en masse papirarbejde og fik rettens ord for det, jo. Så det betyder, at jeres hold skal holde op med at sige go. Og hvad hvis vi ikke vil gå med til det? Jeg advarer jer. Hvis I bruger vores varemærke, vil det kunne skade jer. Nå, okay. Jamen, go, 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 go. Ah! Yep, det gjorde dig skade. Det var kun for første gang, du sagde go. Du sagde det 9 gange i alt. Det er bedst, at I finder et andet slagord, for det her er altså taget. Titan Teens, go! Ja, men det er mit slagord. Det er jo det, jeg altid siger, inden vi gør noget som helst. Det skal nok gå, jo. Du er jo et geni, så du finder bare på et andet slagord. Ja, lad os se, hvad din geniale hjerne dur til. Påbegynd hjemturen til tårnet med det nye slagord. Okay, Titans, afsted! Titans, afgang! Titans, fremad! Nej, det virker ikke rigtigt. Jeg føler mig ikke motiveret til at lave en dyt. Hvis det skal inspirere os til at præstere, skal det være noget med slag i. Det er ligesom derfor, det hedder slagord. Vi bliver her lige indtil du har fundet på et nyt slagord. Titans, fortsæt! Titans, lad os gøre det! Titans, ja... bare glem det! Titans, hvad siger I til at spise nogle tacoer? Det ved jeg ikke. Hvad siger du til det? Titans, vil I med ud og køre en tur i T-bilen? Ellers tak, Marker. Vi værdsætter invitationen, men vi takkede høfligt nej. Ja, vi hænger bare ud her. Fint, så leger vi en leg i stedet for. Skønt. Vi elsker de sjove lege. Godt. Den her leg hedder Grønt Lys Gå. Når jeg siger grønt lys, skynder alle sig ind i T-bilen, okay? Grønt lys! Det virkede! Så kan jeg endelig få nogle tacoer! Der lå taco-båden. Hvorfor stoppede du ikke? Du har ikke sagt rødt lys endnu. Rødt lys! Rødt lys! Du kan ikke bare stoppe med dit bemærket kryds! Kør, kør! Du skal sige det magiske ord, fjolle! Rødt lys! Rødt lys! Det var tæt på. Rødt lys. Men jeg virker ikke. Jeg vil aldrig kunne finde noget bedre end go. Det er jo det perfekte slagord. Det er kort. Det er slagfast. Der findes intet bedre ord end ordet go. Ha? Robin er vist ikke den eneste, der ikke må sige ordet go. Ingen af os kan sige ord, der begynder med G og slutter på O. Gravko! Go! Hvis vi ændrer på G-ordets endelse, kan vi bruge go-ning. Det her er latterligt. Vi skal have løst den her varemærkeknude. Og jeg ved lige, hvor vi kan gå. Det amerikanske patent- og varemærkekontor.